9. klasse opleve sådan en dag her, hvor der er fyldt med tilskuere på lægterne osv. Så det er kæmpestort, det er klart. Og for folk, som ikke skulle kende til jeres hold så godt, hvor ligger jeres styrker så hen? Vores styrker det ligger i fællesskabet. Vi har måske ikke de mest fremtrædende spillere, men vi har et hold, som spiller fantastisk godt sammen. Og vi er stærke i alle kæderne, og vi har spillet mange tætte kampe, og vi tror på os selv og ved, hvad der skal til, for, når det er tæt. Jeres modstandere i dag spiller ikke lige så mange tætte kampe. De er nærmest braget igennem her til finalen. Hvor meget kender I egentlig til dem, og hvem skal I egentlig holde øje med? Altså, vi kender holdet godt igennem, særligt Ekstrabladet, som vi har brugt meget til at research på spillerne. Og vi kender selvfølgelig Springloppen og Hendrik og så videre, ikke? Og de har en målscore på 49-5, så det er klart, det er skræmmende, og det ved vi godt. Men drengene er klar, og vi tror på en sejr i dag. Ja, Per han er hoppet et smut op i boksen nu, og Niklas, det betyder, at jeg sender dig over på sidelinjen, så du er klar derovre. Og så ved jeg altså også, at drengene til den her drengefinale, de står klar ude i spillertunnelen, så jeg synes det bare, at vi skal få sparket det her opgør i gang. Og Carsten Sæby, det er du den rette mand til. Ja, det er der en vis sandsynlighed for, og vi kan jo starte med at kigge på de to mandskabers startopstilling. Startende med Dybølskolen, som altså kommer fra det sønderjyske, kommer i en 4-4-2 formationer. Hvis vi får grafikken på en gang, så er det Nikolaj Stensbæk Vest inde på kassen. En firebakkæde bestående af nummer 2 Grace, eller Grace, jeg ved det ikke rigtigt. Sibomana, Mathias Ravn ligger i centerforsvaret sammen med Jonas Bertelsen. Jonas Bertelsen, som i øvrigt nyder øgenavnet kaptajn. Og så er det Mikkel Moshage, som ligger på venstre side i den her firebakkæde. Så er der en firemands midtbane bestående af fra højre nummer 8 Simon Plen, nummer 6 Jakob Stensbæk Vest, og så en af topscorerne på mandskabet, nummer 10 Martin Paustian Pitter. Han har lavet 8 mål indtil videre af de her 49, som altså, vi hørte, er blevet lavet af det her Dybølskole mandskab. Til venstre på midtbanen er det Dilaksan Kamalantan. Interessant navn der, helt fremme, 2 mand, ud over Springloppen og topscorer, som altså hedder David Songve med 10 mål. Ja, så er det Henrik Christensen med nummer 7. Ja, Morten Strøsmann, lige inden kampstart her, hvad har du sagt til dine spillere? Jamen, lige nu der handler det om, jeg har prøvet at sige, at de skal gå ud og nyde det. Altså, jeg kommer ikke til at nyde det, fordi man er bare elektrisk nu. Og sådan er det. Så ja, det er det eneste. God kamp. Tak skal du have. Ja, således altså Dybølskolen, og vi skal også se Skovboskolen, og Peter Ilum Damgaards startopstilling kommer i noget, der minder lidt mere om en europæisk klassisk 4-2-3-1 formation. Andreas Fischer inde på mål, og en firebakkæde bestående af Rasmus Nygaard, Emil Friis, Stefan Pedersen og Kasper Olsen. 2 defensive midtbanespillere i brødrene Lukas og Markus Salomonsson, og så en kantspiller til højre Markus Hartmann, og til venstre Jonas Jensen, og så er det Simon Jørgensen, der ligger bag ved den dybe angriber, som hedder Daniel Andresen. Peter Ilum Damsgaard, det vigtigste for jer i dag, hvad bliver det? Det vigtigste for os i dag, det bliver, at vi spiller sammen på et hold, og vi bliver ved med at tro på det, lige meget om vi kommer bagud eller foran. Vi skal kæmpe til sidste minut, og det er drengene klar på i dag. God kamp. Tak for det. Ja, således altså kommentarer fra begge lejre. Dommer her Morten Bertelsen, og de 2 linjedommere ligeledes. Og så har vi altså fået de 3 største landsdele i vores lille kongerige repræsenteret, når den her finale den bliver fløjte i gang for drengene. Vi havde jo altså et fynsk-sjællandsk opgør før. Her bliver det så et midtsjællandsk sønderjysk opgør. I rødt og hvidt er det altså Dybølskolen, som vi hørte med 49-5. Per, det må være skræmmende for enhver modstander. Ja, det må man sige. Sådan en statistik, den kan godt være en fordel at komme med til sådan en finale her. Og det er også, som vi hørte, jo et alsidigt hold, ikke? De kan mange ting. De er kollektivt stærke, de har individualisterne, og som vi også hørte, jamen altså,
de har det hele spil. Der er mange spillere, man kan fremhæve. Der er ikke kun én, selvom der er en, der falder meget i øjnene. Jamen, så er der altså mange, som gør det rigtig godt. Men Songway skal vi selvfølgelig holde øje med, fordi han er en meget speciel spiller. Og fin opbakning igen på lægterne. Jeg kan se Skovbo-skolens fans fra Bjæverskov er, hvis mine langsynede øjne ikke fejler noget, at det gør de ikke, kan se her, klædt i lilla farver. Mens at altså Dybølskolens fans, som sidder til højre fra de her glade mennesker, de er klædt i grønt. Og til de, der lige måtte være faldet ind på vores flade her på 3+, så blev det altså til en sejr til Næsbys Krogårdsskolen i pigernes finale. Vandt 1-0 over Engholmskolen fra Allerød. Og som Per også har fortalt i vores optagtsstudie, masser af de her Skovbo-skolen-drenge spiller til daglig i Køge Herfølge området, Bjæverskov, mindre by. Dem, der ikke skulle kende til det, tæt i nærheden af Roskilde. Og så er det sønderjyske. Og der bliver talt om krydsermissiler. Så det er i hvert fald et mandskab, der virker som om, at de er klar til at gå ind og give den alt, hvad det kan trække. Og det er de to angriber hos Skovbo-skolen med nummer 7, Daniel Andresen, og nummer 9, Simon Jørgensen, som er klar til at give bolden op. 2 gange 30 spilles der. Altså, når man så dem sådan lige legnet op over for hinanden, eller ved siden af hinanden, så kunne man godt se, jamen, altså, at Dybbøl Skole kommer med der er nogle store spillere imellem. Høje spillere, stærke, fysiske, atletiske osv. Men det vi også ved om Skovbo-skolen, det er jo, at de har, på trods af, at de måske fysisk lige lidt mindre end et par af de andre hold, de har mødt, jamen, så har de spillet sig til det, kæmpet sig til det, og spillet meget fornuftigt og klogt. En kast herude fra højre bak, nummer 4, Rasmus Nygaard. Nummer 8, en af de to, Salomonsson brødre, som ligger centralt side om side, brødrene med nummer 8 og nummer 13. Og så er det David Songve, der lige et hændeligt uheld bliver ramt af den ene af de to, Salomonsson-brødre. Og bolden får lov at falde fra dommer Morten Bertelsen. Topscorer altså hos Dybølskolen, den lille springloppe her, David Songve. 10 mål ud af de 49 holdet har lavet. Ja, vi så det bare lige, hvordan han kommer først på bolden og får den dækket af. Godt teknisk arbejde. Og hjørnespark nummer 1 i matchen tilfalder altså Dybølskolen. Det bliver en kort model. Simon Plen ind efter. Spiller sig godt ud af det her. Skovbo-skolen, når den ligner agtig. Er det så lige en ting, de skal holde øje med her i Skovbo-skolen? Det er selvfølgelig hjørnesparkene, at de egentlig har 2 mand derude, når de tager den. Når Dybbøl Skole lige sætter den i gang, jamen altså, der skal være 2, når der står 2 derude. Det skal være sådan lige numerisk lige. Han har nogle gode fødder, David Songve, kan man allerede se her på de første par gange, han har været i boldkontakt.
Frispark til Jakob Stensbæk Vest, som er bror til målmand Nikolaj Stensbæk Vest. Ligger inde på den centrale del af midtbanen her. Stensbæk Vest. Klart frispark. Og det er udover David Songve også højrebakken Sibomana, som har taget opstilling omkring bolden. Ja, det er også en af de spillere, der er blevet talt en del om, som god offensiv højrebak. Songve efter det korte hjørne. Og det er ikke noget dårligt spark, men til gengæld heller ikke nogen dårlig reaktion derinde af Andreas Fischer. Køler den rundt om muren. Ja, og så skal vi lige huske på, at også græs er jo lidt vådt, så den shooter lige, den får lige lidt ekstra fart på, når den rammer græsset. Igen i kort hjørnespark, nu er de så kommet 2 ud. Det var vigtigt. Men en dominerende start af drengene fra Dybbølskolen. Ja, Skovboskolen har jo ikke været over midten endnu rigtigt. Har set kræft 2-3 afleveringer, der hænger sammen. De må gøre alt, hvad de kan lige nu for at forsvare. Jonas Jensen får en gratis bold. Jagter den også her. Sammen med Mathias Ravn fra Dybbølskolen. Jonas Jensen kan ikke holde den i spil og målspark ind hos Nikolaj Stensbæk Vest. Ja, det er udmærket Jonas Jensen, at han egentlig kommer ned og får den dækket af her. Der er også et skub i ryggen på ham. Holder kontrollen indtil det øjeblik, hvor den ryger under fodzonen. Jeg tror, det er vigtigt for Skovboskolen lige at få på en måde føle, at de er kommet i gang med finalen. Fint lavet af Markus Hartmann. Kommer også godt tilbage i den tackling over for Kamalantan. Og taklet igennem. Simon Jørgensen ned og tager fat i bolden. Forsøger at få taget et par træk væk. Og godt tilbage i erobringsspil. Kamalantan. Ja, også en god spiller, de har derude på venstre kant. Dilaksan. Kamalantan, ja. Det er sådan lidt det samme hurtige fodarbejde som Songve. God bold ind her. Glimrende bolden der. Ja. Simon Plen ved at få træf på den. Godt sparket, ikke? Godt frispark. Indøvet også løbet. Hvad vi får den igen? Måske til denne her meget præcist. Ligger dybt ind bagved. Over bag venstre bak Kasper Olsen. Kommer den til at ligge. Målspark Andreas Fischer. Herude ligger Jonas Jensen. Den høje venstre kant, så kommer en af Salomonsen-brødrene med ind i feltet. Men Sibomana med godt bakspil. Skal de sørge for at holde fast i bolden, Skovboskolen her. Få etableret lidt. Få følelsen af, at de er med. Så er selvfølgelig bedre aflevering end den der. Kamalantan. Og godt tilbage i erobringsspil af Lukas Salomonsson. Løs mulighed her. Markus Salomonsson. Jeg kendte smart derinde af Mathias Ravn. Ja, vi kan allerede se det, ikke også? Det her med de to brødre derinde, Markus Salomonsson og Lukas Salomonsson, nummer 8 og 13. Hvad de betyder for det her hold, fordi de bliver sådan en bastion centralt på midtbanen. Ligger og ligesom buffer for deres forsvar, men de tager også frem i spillet og kommer altså helt heroppe omkring feltet. Meget løbestærke, begge to. Anfører Emil Friis.
Med 10-tallet på ryggen ned i bagerste kæde. Giver et indkast væk. Springloppen. Simon Plen bliver fuldt godt til dørs af Kasper Olsen. Og målspark er der vinket for. Han er ellers smart nok af Plen. Songway bliver stoppet effektivt af Friis. Men en aflevering til gengæld lidt i blinde. Op mod Daniel Andresen og Simon Jørgensen. Er det godt, der her ser vi tacklingen helt rent. Igen Songway på spil. De hurtige fødder er fuldstændig umuligt at følge med. Man er simpelthen nødt til at forstå og gætte rigtigt i forhold til, hvilken udfald han laver. Det kan jo være svært, når man ikke kender hinanden. Simon Jørgensen igen ned og tage fat i banen. Eller ikke banen, men bolden. Markus Salomonsson god til at få ro på bolden. Rasmus Nygaard. Markus Hartmann. Kamalantan og Springloppen. Ja, det var en kreativ 1-2, han lavede der. Songway. Vi er allerede første udskiftning på vej. Det er Skovbroskolen, der bytter venstrekanten Jonas Jensen med nummer 5, Christoffer Schalk, som står klar her. Jeg tror, Jonas Jensen må være skadet. Ser også meget skuffet ud. Ja, jeg synes, Stefan Pedersen og Emil Friis, de ser ud til, sammen med målmand Andreas Fischer dernede, de her høje bolde, lange bolde, dem skal de nok have styr på over for lille Songway. Første arbejdsopgave til indskiftet Christoffer Schalk. At du kan godt fornemme, hvad Emil Friis, altså tieren for Skovbroskolen, betyder nede bagved, ikke? Fordi han dirigerer sit forsvar, trækker kæden frem, læser de bolde, der bliver slået, som eventuelt kan ryge ned bagved, når at bakke på det rigtige tidspunkt. Og så ikke så uvæsentligt, nemlig at han går ind i de her dueller, hvor Songway her, der er han netop i den duel, som kan blive så afgørende. Det er godt, det der. Det er atletisk arbejde af Songway. Han ruller alene 10 gange, men Morten Bertelsen derinde vifter afværgerne, og vi ser der også, at både arme og ben stadig sidder fast. Så den fik måske lige en tand ekstra. Men lad os prøve at se den i gang. Altså her, der taber han den så Emil Friis, duellen med Songway. Og der bliver der sparket. Stefan Pedersen bakker godt op. Rammer ham på benet. Det er, Carsten, det er tæt på, du. Det kan godt være, han... Jo. Men det er jo ikke rullefaldet, det er jo ikke rullefaldet, han skal bedømmes på, vel? Det er jo tæt på straffen. Ja, det er rigtigt. Christoffer Schalk. Fint indhop han har lavet, synes jeg, Christoffer Schalk, de 3 gange, han har været på bolden allerede her. Simon Plen. Kamalantan. Henrik Christensen lægger den skarpt ind, og Andreas Fischer kan ikke tage nogen chancer, må vifte den væk.
Ja, stor og stærk Henrik Christensen, og selvfølgelig svært at spille over for, når han går op i det pres, som han gør her. Og interessant konstellation, de har her med store og stærke Christensen, og så lille Songve. Jørgen Sparke ligger godt, men Stefan Pedersen derinde kommer øverst. Og lad os lige komme ned til Niklas Lind og få klarhed over, hvorfor den her tidlige udskiftning af Jonas Jensen, der kom. Ja, Peter Ilum Damsgaard, I skifter ud ret tidligt i forløbet. Hvorfor det? Det gør vi, fordi at, vi godt vil have lidt mere flow på midtbanen, og det tror vi på, at Christoffer Schalk sagtens skal være. I har været lidt presset her i starten. Har du forventet det? Ja, det har jeg forventet, så jeg tænker, at de første kvarter 20 minutter, der er meget pres på, og så falder ro over spillet igen. Så vi skal nok naile den til sidst. Held og lykke. Ja, mere flow i spillet, det er der selvfølgelig ikke noget forgjort i at ønske sig. Jeg synes også, Christoffer Schalk har vist de gange, han har været på bolden, at han er god til at holde i den. Men ude efter 10 minutter, Per, altså det er jo lige før, jeg blev traumatiseret af det i min C2-kamp i gamle dage, men det er lidt tidligt, er det ikke? Du havde fortjent det meget mere. Men jo, det er det selvfølgelig, men nu må vi også huske på det med flyvende udskiftning, og han kan komme ind igen og så videre. Jeg troede faktisk, han var skadet. Men det er klart, der kan være nogle taktiske forhold, som gør det. Jeg synes også, at Schalk har gjort det godt efter han er kommet ind og har den der påpasselighed, tror jeg også defensivt, som de bliver nødt til at tro lidt på. Her har vi Schalk. Udmærket dommerarbejde her af Morten Bertelsen, der lige fordelen gælde i tilfældet Daniel Andresen her. Og da det så ikke bliver til en fordel, så fløjter han. Ja, præcis. Altså, det er jo det, der er godt, ikke? Afleveringen her kunne jo være chanceskabende, og så havde man jo sagt, okay, han havde fløjtet for tidligt, hvis han havde fløjtet den. Godt dommerarbejde. Kaptajn Emil Friis svæver den op imod Daniel Andresen. Og her, der skulle de have ligget, der skulle Christoffer Schalk have ligget inde i det nedfaldsområde. I stedet for bliver det Dilaksan Kamalantan, der bringer den fremad. Meget sikker i sin afspil, synes jeg, Kamalantan. Ingenting til Songve. Og kommet lidt bedre ind i matchen, end vi så de første 5-7 minutter. Skovbo-skolen. Igen et eksempel på, at fordelen kan bruges på den måde her. Først i tredje forsøg, for de har nedlagt, og fløjtes der. Det er altså godt, det her, ikke? Bolden helt ind under kroppen, og så de her små bevægelser. Vægtoverførelsen, balancen, som gør, de kan jo ikke stoppe ham, når først han kommer i gang. Emil Friis bliver lige reddet lidt i trøjen af Songve. Ja, og et lille trick, ikke? Han laver det her Songve, så det kan han også. Daniel Andresen har vist sig frem de sidste 5 minutter. Andresen væk. Andresen med en fin afslutning, og den fineste indtil videre fra Skovbo-skolen. Har faktisk en afleveringsmulighed inden for en mål. Jeg kan godt lide det, han gør. Han kører selv. Det er klart, at han kan også spille den, men han tager chancen. Prøv at se, hvor langt tilbage han egentlig får den. Der. Egen banehalvdel, og så kører han. Væk fra Sibomana. Og Sibomana er ellers en hurtig spiller, det har vi set tidligere. Mathias Ravn forsøger også at gå op og lave den her screening. Skal måske vælge at lave enten en decideret tackling eller gå med ham. Godt træk. Christoffer Schalk. Og Nikolaj Stensbæk Vest. Ud at få lidt ro på. Godt comeback i gåseøjne, synes jeg, af Skovbo-skolen. Ja, fordi vi starter med at se et dybe skolehold, som er stærkt, ikke? Og som sidder på spillet, og som ser lidt, måske på en eller anden måde, lidt bedre ud sådan på nogle af de tekniske parametre og så videre. Men så ser vi også Skovbo-skolen virkelig kæmpe sig tilbage. Bedste aktion måske i virkeligheden den, som Andresen kom med lige før. Fin bold endnu en gang fra Kamalantan. Får den igen her. Dilaksan Kamalantan, men godt kommet tilbage. Endnu en gang er en af de to. Denne gang Markus Solomonsen brødre. Kamalantan skaber også problemer, når han trækker ind i banen. Her bliver den lagt over til Kasper Olsen, der hætter. Og lidt sløset af Sibomana indkast ved Christoffer Schalk.
Fint afspil denne gang af Sibomana. Henrik Christensen. Godt drev i det. For langt det træk, tror jeg. Godt fuldt til dørs af Emil Friis. Ja, Henrik Christensen, som har scoret 8 mål. Altså, det er jo et hold, som virkelig forstår at ligesom sætte et produkt på det, de laver, ikke? Han er en af dem. Vi kan se det. Der er så stor forskel på de to op foran. Songwe, som hele tiden modtager den i fødderne, laver de tekniske gode ting. Og så har du så ved siden af ham Henrik Christensen, som sætter tempoet og løber igennem. Her netop Songwe. Og netop Henrik Christensen. Kamalantan. Første fejlaflevering fra ham. Christoffer Schalk får den af Salomonsson. Godt bakspil af Sibomana denne gang. Super, Simon! Simon, bliv her! Simon! Mathias Ravn op mod Songwe. Og vi kan se, som du sagde før, Per, den shooter lige lidt. Ja, den er svær at spille, sådan en dropbold der. Altså, den skal være perfekt, når den bliver spillet der på den aller sidste tredjedel af banen. Den får sit afsæt der bolden, jamen så er den svær at løbe op. Jeg tror, de er bedre tjent med simpelthen at spille Dybølskole. Altså simpelthen spille det flade spil op. Og så selvfølgelig undgå alt for meget dueller. Og inde centralt, hvor Markus og Lukas Salomonsson er rigtig gode, rigtig fysisk stærke. Mathias Plen op mod Songwe. Henrik Christensen. Fornuftig igen af Henrik Christensen. Rigtig godt spil. Kalamantan driver gæk med hele højre siden hos Skovboskolen. Vend den igen! Ja. Vi hører træneren råbe, vend den igen, og det er jo det her med at få den spillet tilbage, så man kan køre den modsat igen, få flyttet modstanderen. Godt, Peter! Godt, pros! Sikres! Smart trækker Simon Plen, også godt bakspil af Kasper Olsen. Tæten er tilbage hos Dybølskolen. Simon Plen og Kasper Olsen, herlig duel der. Stefan Pedersen renser ud efter et par uheldige touch her på det sidste. Daniel Andresen. Dejlig spark! Og en fin redning. Kommer efter et vedvarende pres af Dybølskolen. Afslutningen her fra Jakob Stensbæk Vest. Det er godt sparket. Først sådan lige en kropsfinte, og så kommer det der skud efter. Ja, jeg ved godt, hvad jeg vil, ikke? Ja, det kan jeg sige dig. Virker også som en meget kompetent målmand derinde, Andreas Fischer, synes jeg. Spiller sig dagligt frem, Andreas Fischer. U19. Første angård, det er vores. Rigtig Grace, kom. Stærk, Peter Manning. Super Grace. Godt, Peter.
Rasmus Nygaard med en lang bold op efter Marcus Hartmann. Skal de forsøge at flytte holdet med Skovbroskolen, så de kan holde presset. Fin førstegangsaflevering af Stensbæk Vest. Og den hurtige bold op mod Songway. Vinden går faktisk lidt den vej, så... Gør den nemlig, og jeg synes også, igen som vi sagde før, måske de får mere ud af bare at spille op. Altså tage risikoen ind imellem, for at man mister den, der kommer en omstilling, men få spillet i fødderne på de spillere, der nu er så gode til at spille med fødderne, ikke? Altså Songway, Kamalantan og selvfølgelig også Plen, som ligger over i modsat side. Og ham her, Henrik Christensen. Er de næsten nødt til at lave frispark på det? Rammer bagstiveren bag ved målet. Tæt på sit 9. Ekstrabladet skolefodboldmål i sæsonen her. Fysisk superpræstation. Ja, det er stærkt det her. Holder farten, bruger sin fart også til at få en rigtig kvalificeret afslutning. Der. Det må det vending også. Forbi Salmonsen, og så der får han sparket. Nu har de luret den derude. Og det er Kamalantan og Songway, som sammen står ude ved de her hjørnespark. Det er smart at bruge sine 2 mindste spillere til at trække en måske lidt højere fra modstanderne væk. Ja, 2 er det i virkeligheden, der bliver trukket ud. Jo, Songway over mod bagerste område. Og den har været ud over mållinjen og målspark inde hos Andreas Fischer. En rigtig kvalificeret afslutning har vi haft i begge ender. Den her vi lige så fra Henrik Christensen, men så altså også den, som Daniel Andresen havde i modsatte ende. Det her sololøb, han tog. Er det ikke super store chancer, vi har set? Og undskyld selvfølgelig også sparket fra ham her. Stensbæk Vest, som blev fistet over af Fischer. Også et udmærket frispark for David Songway, så hvis vi tæller store og halvstore muligheder, så vil sige, at Dybelskolen har været tættest på. Hartmann giver den lige 10 gram for meget op mod Simon Jørgensen. Der så vi så også lige den, som Hartmann spiller afsted, at der er måske en mulighed for at komme ind bagved, ikke? Altså lige at få spillet ind igennem midten, når nu Dybelskolen går højt op, jamen så egentlig få spillet den her, enten den offensive midt, Simon Jørgensen eller Marcus Hartmann, som falder ind for sin højre kant. Jeg synes, det ser ud som om, han er hurtig derinde, Simon Jørgensen. Måske man skulle lægge ham en lille smule op i nærheden af... Ja, men samtidig synes jeg også, at man skal stadig have det der forbindelsesled op, ikke? Og de kommer til at stå lidt dybt, så når de så bryder spillet og kommer frem, så de skal altså være præcis i de afleveringer, der kommer frem af. Så. Men selvom Dybel har været bedst, ikke? Altså, så synes jeg stadig, man fornemmer, at det her Skovbroskolehold, det har nogle muligheder. Igen her, fint spillet ind igennem. Ja. Christoffer Schalk. Igen boldtabet af Daniel Andresen, den dybe angriber. Han går sig selv ned og erobrer tilbage. Og Songway. Igen den lidt for hård aflevering, ikke? Altså for hurtigt bolden. Songway. Simon Plen over for Kasper Olsen. Og lige ved at være et fint indløb fra Martin Paustian Pitter. Aflevering fra Simon Plen. Faktisk rigtig godt spillet, men også godt løbet ind. Der skal ikke så meget til, vel? Han skal lige komme først på den, altså få den under kontrol, så er han altså fri.
God boldjagt af Simon Jørgensen, men rigtig fint afspil af Bertelsen. Så er der mulighed for at køre den anden vej. Men han ligger altså rigtig godt derinde her med Jakob Stensbæk Vest og bryder bolden på det rigtige tidspunkt. Han havde også et fornemt langskud tidligere. Og godt blik for det hele. De har et par spillere på begge hold, ikke, som rent taktisk forstår det her med at gå ind og bryde spillet og tage den defensive position. Et enkelt minut lagt til den her første halvleg af drengenes skolefodboldfinale anno 2015 på Trefor Park. 0-0 stadig mellem Dybølskolen i rødt og hvidt. Her hvor Sibomana finder Dilaksan. Den kan han følge hele vejen ind. Andreas Fischer. Afslutningen fra venstre bak Mikkel Moshage. Andresen forsøger at forlænge den. Lige ved at lave et fejlindgreb dernede. Sibomana højre bakken hos Dybølskolen. Mikkel Moshage, som er almulig mand hos Momark Camping i fritiden. Eller det hedder jo i arbejdstiden. Er langt frem nu og mangler nede på sit venstre bakposition. Det skulle han måske have opdaget lidt hurtigere. Hartmann. Så kunne de have spillet fremad der. Jeg synes, at Moshage gør det fint. Det er rigtigt, han mangler lige der på sin venstre bak, men det er jo godt at se, at han kommer fremad og spiller bolde ind i fladebolde, som vi har talt om, ind igennem midten. Pausen er der højdepunkter for den her første halvleg. Nede hos Niklas Lind og Sanne Ravn. Igen David Songve. Men de har altså været godt indstillet på ham, synes jeg, især de to Solomonsen-brødre. Så er der plads til andre. Simon Plen, glimrende vending. Vi så hans venstre ben før. Fejler ikke noget. Indskiftet Christoffer Schalk. Så er der nogle gode fødder, jeg skulle lige til at sige. Spille lidt mere frem i banen. Her hvor der bliver fløjtet af for en underholdende første halvleg af dommer Morten Bertelsen. 0-0 altså imellem Dybølskolen og Skovbroskolen. Som sagt før, højdepunkter fra første halvleg hos Sanne Ravn og Niklas Lind i pausen. Lidt for langt tilbage. Det bliver en ro. Ja. To legender. En skæbne. Vær med, når Mayweather går i ring mod Pacquiao i historiens største boksekamp. Den 2. maj i Las Vegas. Bestil nu ved at ringe 70 11 20 60 eller se mere på boksekampen.dk. Emil Friis, du ryster lidt på hovedet. Hvor godt tilfreds er du med den her første halvleg? I har været presset lidt i bunden. Jeg er selvfølgelig tilfreds med, at vi holder nullet, men vi skal have presset spillet meget længere frem på deres banehalvdel. Vi er under tryk hele tiden, og vi er nødt til at holde mere i bolden. Jonas Bertelsen, jeg har godt nok siddet på det meste her i første halvleg. Jeg har haft store chancer. Alligevel 0-0 her ved pausen. Hvad mangler I? Vi mangler lige det sidste foran mål, og så mangler vi lige at finde de sidste huller, og så tror vi på, at den kommer. Ja, 0-0 står der altså her ved pausen i drengenes finale mellem Dybølskolen og Skovbroskolen, men der har været en del chancer faktisk, og de fleste af dem har Dybølskolen stået for. Springloppen, særligt den spiller, der har været i Hopla, i hvert fald her i første halvleg. Det må man sige, især også i Hopla ved den her situation, hvor han ser, at muren er placeret lidt forkert, der køler han den udenom, og så heldigvis på pas til keeperspil derinde, men han har virkelig været i Hopla, må man sige. Og så en rigtig flot omstilling til Skovbroskolen, ser vi her.
Ja, rigtig fint forsøg. Det er Andresen, der tager et rigtig godt rush helt ned fra. De viser altså, at de også er med i den her kamp, selvom det er Dybbølskolen, der sidder på det meste. Men det her, det er altså et meget fint forsøg. Og så man ser det også knyttet næve ude på bænken lige her om lidt. Ja, de er med nu i hvert fald. Ja, de er så hurtige. Og så har vi Jakob Stensbæk Vest, som altså sender et ordentligt drøn afsted for Dybbølskolen. Prøv lige at se her, der kigger han lige, laver lige en finte, og så sparker han her. Det er altså fra 25-30 meter. Det har været lidt af en drømmekasse, men igen så altså vågen keeperspil derinde, ikke? Så skal vi videre med anden halvleg, og det er lige om lidt efter en omgang reklamer. Ja, velkommen tilbage her til Trefor Park, hvor vi altså skal have gang i anden halvleg af den her skolefodboldsfinale af år 2015 for drenge. 0-0 imellem drengene her fra Dybbølskolen og de sortklædte fyre fra Skovboskolen i Bjæverskov. En ganske udmærket første halvleg fik vi med med Dybbølskolen tættest på, flest gange i hvert fald her. Springloppen David Songve havde et fint frispark, der kølede rundt om en frisparksmur, blandt andet som et af highlightsene. Vi tager ned og får et interview med Dybbølskolens træner og Niklas Lind. Morten Strussmann, du må være en okay tilfreds træner efter de første 30 minutter? Jamen, det kan der ikke have nogen tvivl om. Jeg tror, kampen den har formet sig, som vi begge har forventet, at så trænerne både fra dem og fra os af, fordi vi er de mest boldbesiddende, men man må bare tage hatten af for dem, de knoklede med røven ud af bukserne, og med det der kommer man altid langt. Men vi sætter hårdt mod hårdt nu og har fundet arbejdshandskerne frem, og så skal vi tro på tingene. Så er jeg overbevist om, så kommer det. Og så det må du undskylde. Det går nok. Ja, en mand, der taler i overskrifter, finder arbejdshandskerne frem. Det kan vi lige komme tilbage til, hvad det må betyde, når vi er i Dybbølskole-terminologier. Vi skal også lige have en kommentar fra Skovboskolens træner. Peter Ilum Damsgaard, du har ikke været helt tilfreds, tror jeg, med de første 30 minutter. Hvad er gameplanen her for anden halvleg? Gameplanen er, at vi presser på og prøver på at kontrollere spillerne mere, og så ligge højere på presset ved Sønderjyderne.
Og så tror jeg på, at vi kan nå frem til en scoring, som vi var tæt på allerede i første halvleg. Altså, vi kunne have foran 1-0, hvis vi nu har været lidt mere kølige, selvom de også har haft chancer. Så vi tror på, at vi kontrollerer os ud af det og går og scorer det sidste afgørende mål. Tak skal du have. Ja, Per, to overvejelser får vi her. Arbejdshandskerne på lød det fra Dybølskolen og Skovbo. Skovboskolens træner taler om at kontrollere sig ud af det. Det er også to forskellige udtryk, vi har set. Ja, det er det. Og jeg kan godt forstå, at Skovboskolen siger, at okay, vi skal være mere i stand til at styre det, fordi, og det gør man blandt andet ved nogle gange at komme lidt længere frem på banen, altså lægge lidt højere pres, ikke? De kommer til at stå i perioder for langt tilbage, og det betyder, at så får de jo mulighederne for blandt andet at kunne slå sådan en aflevering som den her ind over. Og ja. Jonas Jensen, der her på bolden, er blevet skiftet ind igen i stedet for Christoffer Schalk, som han blev byttet ud med efter 10 minutter. Han har også byttet side med Markus Hartmann, således at Jonas Jensen altså nu ligger til højre, eller på højre kant, og Markus Hartmann med nummer 11 hos Skovboskolen ligger på venstre kant. Men det der med arbejdshandskerne også, Carsten, det handler selvfølgelig også nogle gange om, altså hvad sker der lige inde i duellerne, ikke? Og der bliver de jo et par gange i første halvleg flyttet lidt væk af de to Salomonsson-brødre derinde, som har spillet fint centralt stærke spillere. Nummer 13 og nummer 8. Men de har været, altså Dybbøl har jo været bedst med bolden, på bolden. Altså der har de været det bedste hold simpelthen, synes jeg. Det er en god aflevering. Og den Henrik Christensen, som vi også så det i flere tilfælde i første halvleg, faldet ned i banen og tager fat i bolden her. Så David Sonke, der kommer på bolden, lægger den ind til Pinder. Og en glimrende afslutning, men også en fin redning af Andreas Fischer. Træder lige et par skridt ud og gør målet mindre. Ikke mindre, men det kommer til at virke mindre. Ja, og Sonke, der spiller den første gang, spiller den lynhurtigt med venstre. Det er en god teknisk detalje, fordi det sætter lige det der ekstra tempo i spillet. Han bruger det ben, som bolden ligger ved. God chance. Og igen, Andreas Fischer. Spændende målmand. Ser dygtig ud, synes jeg. Meget solid, ikke? Meget solid, stor og stærk, ikke? Og den der udstråling. Rolig. Måske heller ikke den nemmeste at sparke straffespark imod, hvis vi skulle... Kommer dertil. Nej, enig. Og så galt. Eller godt. Det er altid spændende. Ham her synes jeg også har spillet godt. Jakob Stensbæk Vest med nummer 6 hos Dybølskolen, der igen bryder bolden her. Havde også en fin afslutning i første halvleg. Brødrene Salomonsson forsøger at spille sig ud af Dybølpresset. Dilaksan Kamalantan med små finurligheder. Grace Sibomana hedder højre bakken hos Dybølskolen. Ja, kan ikke afværge den helt, Kasper Olsen. Godt at Simon Plin, men altså, der kommer arbejdshandskerne på, hvis vi skal blive ved det udtryk, ikke? Altså, at forfølge en bold, der er på vej ud over baglinjen, og så få det bedste ud af den, nemlig et hjørnespark. Dem har de haft nogle stykker af. Ikke været rigtig farlige på nogle af dem. Simon Plin sparker selv. Og der er han altså også en magtfaktor. Andreas Fischer, det hurtige spark. Op mod Daniel Andresen. Daniel Andresen kommer foran Andresen, så skal der støtte med til ham selvfølgelig. Simon Jørgensen kommer ind foran Jonas Jensen. Det kan godt være, at han har fortjent at komme ind igen, Jonas Jensen, men jeg synes, at det er, hvis man kan tale om det, er ufortjent, at de tog Christoffer Schalk ud. Ja. Så ikke han spillede, så ikke gjorde det. Det synes jeg bestemt ikke, men jeg tror, de switcher lidt der. Godt spil igen, synes jeg, af Daniel Andresen. Han kunne måske have fået lidt mere ud af den der, ikke? Altså, han var jo egentlig fri til en afslutning. Simon Jørgensen får lagt den til en af Solomonsen-brødrene, Solomonsen. Og Hartmann er tæt på at komme helt ind i hovedet på Nikolaj Stensbæk Vest. Han er godt kommet ud også af Dybølkeeperen.
Hårdt arbejdende kantspil igen af Simon Plen. Spiller meget efter det her med at lægge den op i området. Pejler spillet udmærket Kasper Olsen her. 15 spillere til daglig i HB Køge. Jonas Bertelsen. Fin rolig bold ind på Jakob Stensbæk Vest. Sjældent boldtaber ham. Martin Paustian Peter finder Henrik Christensen. Forsøger sig med de flade bolde igennem Skovboskolens bagerste firkæde. Jonas Jensen. Du nævnte det første halvleg også, Frimand. Det kniber lidt med de sidste og præcise afleveringer frem i banen fra Skovboskolen. Ja, det synes jeg. Offside har der vinket for. Andresen kommer ned fra. Det kniber lidt med de afleveringer, som måske i virkeligheden også er de sværeste. Ikke? Altså den der flade aflevering, der skal gå igennem kæderne, eller som skal nå op til den forreste mand. Læg lige fødderne. Det er en svær del af spillet, men de bliver jo ved. Altså det gode ved denne her finale, synes jeg, det er jo den energi, der er hos begge hold. Ikke? Altså vi ser igen Dybbøl tage kontrollen, styre spillet, bygge op, sådan som man synes god fodbold skal være, ikke? Altså sådan, så man kan arbejde videre med bolden og så videre. Indimellem så svigter teknikken, og så smider de den som her, hvor at Skovboskolen så har muligheden for faktisk at sætte en kontra i gang, som her. Godt fysisk arbejde af Daniel Andreasen, men de vinder den hurtigt tilbage. Dybbølskolen. Ned i banen kommer han her, David Songve, Emil Friis, den flyvende hollænder, som han er kommet til at blive kaldt kaptajnen hos Skovboskolen. Falder på ham, så at sige. Jeg ved godt, at han ikke skal helt op og stå på nakken af ham. Markus Hartmann. Og lad os komme ned til vores reporter Niklas Lind, som står klar med U16-landstræner Per Holm. Ja, det gør jeg i hvert fald, Carsten. Og Per, niveauet i de her første 40-50 minutter, hvad synes du om dem? Jeg synes, det har været et fint niveau. Jeg synes, at kampen jo har det specielle, at det ene hold har haft bolden rigtig meget, nemlig Dybbølskolen, og har nogle rigtig vævere spillere om, men så synes jeg, at Skovboskolen har været dygtige til at stå godt defensivt, og så har de en dygtig målmand, Andreas. Og som landstræner for U16, hvad laver man så herude for at se skolefodboldfinalen? Jamen, der er sådan flere elementer i det. Selvfølgelig håber vi på også at finde en lille diamant her, men omvendt så ved vi jo også godt, at de her spillere også er i de klubber, som vi hele tiden er i kontakt med, så vi har jo styr på dem på den led. Samtidig så er det dejligt at komme ud og se fodboldens hjerte, nemlig det der med glæden med fodbolden, og det der med, at her der står lidt på spil, og drengene er nervøse, og der er en kæmpe opbakning på lægterne og sådan noget, så det element synes jeg da også er sjovt at komme ud og deltage. Og om det så er diamanter, der render rundt dernede, hvem har så egentlig har sprunget i øjnene på dig? Jamen, jeg synes jo selvfølgelig, at David fra Dybbølskolen, en lille nier, har været interessant at se på. Selvom der ikke er kommet så mange produkter ud af det lige i den her kamp endnu, så er det en spiller, som måske kan være med til at afgøre kampen på et eller andet tidspunkt. Og så synes jeg, at Andreasen i målet for Skovbo har været de to, som jeg første omgang har lagt mærke til. Tak skal du have. Således altså U16's træner Per Holm her, hvor der har været optræk til et par chancer. Henrik Christensen, der driver den frem af businessmanden, som han bliver kaldt. Ui! Jamen, der er en David Songve, der er ikke offside. David Songve. Interessant duel mellem to af de store profiler, eller en stor og en lille. Songve og Fischer. Ja, er du tosset af? Hold da op. Andreas Fischer. På fødderne. Ja, men han har lige reddet denne her efter hjørnesparket, hvor han har en fodparade. Så denne her, den der er fantastisk med fødderne igen.
Og prøv at se på nummer 2. Der er han oppe at stå igen. Der er han oppe at stå igen. Han er svær at passere. Men det ligger til Dybbøl nu, ikke? Fordi de lægger så meget pres på. Rent fysisk synes jeg også, at de ligesom har taget et skridt væk fra... Hjørnespark, Simon Plen. Sibomana, ja, det skal være på de her omstillinger, at de får investeret noget i Skovbodskolen og kommer frem til noget, hvor der ikke er helt organisation på hos Dybbøl. Jonas Jensen er kommet tilbage på banen, som sagt. Ja, igen de lidt upræcise afleveringer, når de lige skal smide den frem. Alt, hvad der er indtil da, det er godt, ikke? Altså, de får brudt spillet, de får løbet den frem. Men så kommer den der svære aflevering. Det var måske noget, Simon Jørgensen, mellemrundsspilleren hos Skovbodskolen. Ja, der bliver flot et frispark. Jeg synes, han bliver hægtet lidt. Fin bold op på netop igen Simon Jørgensen. Man godt kan fornemme, har nogle mellemrumstalenter, så at sige. Det er godt spillet. Det er fint fodbold, det her. Malantan lægger den ind til Paustian Peter. Og heroppe er det så Henrik Christensen, men Emil Friis påpasselig, som han har været i kampen igennem. Ja, og skal skille sig af med den der, fordi Henrik Christensen, er så... Ja, går så meget til den, kommer så tæt på modstanderne. Vi er i gang med et tidspunkt her, hvor den virkelig kan knække, synes jeg. Dybbøl gør det rigtig fint offensivt. Stensbæk Vest begyndte at involvere sig lidt mere, synes jeg. Paustian Peter med nummer 10 hos Dybbølskolen. Simon Jørgensen helt nede og spark væk. Walker ser ned nu. Det er Paustian Peter igen, og et langt spark. Og endnu en gang må han bruge alle sine centimeter derinde. Ja, ligesom i første halvleg. God redning, hvor bolden bliver prøvet sådan og lagt hen over ham. Smart detalje her, Peter. Det er altså godt taget. Og han virker igen utrolig rolig i og omkring redningen. Simon Plen med hjørnesparket. Stefan Pedersen hætter væk. Kasper Olsen. Songve lægger den til rette for Jakob Stensbæk Vest. Spiller godt bredt. Men som Per Holm rigtig sagde det, taktisk meget interessant opgør det her, hvor vi lige ser Fischers detalje med redning her, men to fuldstændig forskellige udtryk, Per, og ser hvordan de duellerer. Ja, altså det er jo det sjove ved fodbold, ikke? Altså jeg tror også, at Skovbodskolen er klar over, at det er måden at spille dem på, fordi de måske på nogle punkter lidt fysisk er de lidt underlegne, og så er der nogle individuelle færdigheder hos Dybbøl, som de bliver nødt til at lukke ned for, og så spiller de altså lidt kontrollerende, defensivt, kæmper fantastisk godt. Daniel Andresen, der havde den bedste mulighed for Skovbodskolen i første halvleg. Det var den, han refererede til. Træner Damsgaard jo i interviewet lige efter pausen, da han sagde, at de kunne have været foran. Frispark får han tilkæmpet sig her, Andresen. For et hold, som ikke er på bolden så meget som modstanderne, der er de her dødbolde. Det er jo et af de tidspunkter i kampen, hvor man skal koncentrere sig på. Ind mod Andresen, og den ligger i virkeligheden, synes jeg, lige fra den vinkel, hvor vi sidder rigtig fint, men løbende mangler. Jeg ved du hvad, der var faktisk meget plads, blandt andet også til Emil Friis, altså anføreren. Genforudseende keeperspil her. Andreas Fischer. Det er sådan et øjeblik også, ikke? En dødbold slået på den måde faktisk rigtig godt, går direkte mod målmanden, så det handler egentlig kun om, at Andresen måske kommer først på den. Det er som om man tøver, der er masser af plads. Masser af plads, og hvis den bliver snittet, jamen jeg tror ikke, at Stensbæk Vest på målet kunne gøre så meget ved det. For anden gang i kampen